Vi skal se på, hvordan man kan løse et bestemt integral ved hjælp af substitutionsmetoden. Og det integral, vi tager udgangspunkt i, det er det, der er vist her, nemlig integralet over x gange sinus til x i anden plus dx over intervallet fra 0 til 3. Og skal man løse et integral af den her type, kan man komme til at bemærke, at det, der står herinde, hvis man differentierer det, så giver det noget af det, noget tilsvarende af det, der står herude foran. I hvert fald, hvis man tæller potenserne af x, som indgår i udtryk. Og det giver et hint om, at substitutionsmetoden måske kunne være meget praktisk at anvende. Men ofte er det faktisk sådan lidt et gæt på, hvad er det, der ser ud til, man kan substituere med, og hvor langt kommer man så der. I det her tilfælde kan vi se om, eller prøve, om substitutionen u skal være lige x i anden, om den kan anvendes. Altså alle de steder, der står x i anden i udtrykket, der kommer vi til at skrive u. Og så er der nogle ting, vi skal have justeret til ud over det. Men for at finde de værdier, så skal vi blandt andet bestemme den afledte af det u med hensyn til det x. Der kan jeg lige starte med at skrive værdien herover i feltet. Hvis vi skal finde den afledte herop, skal vi differentiere med hensyn til x, og differentierer vi x i anden, så tager vi totallet ned foran, sænker eksponenten med 1, så får vi x i første, så vi får bare resultatet 2x. Så når vi skal have indsat værdien heroppe i integralet, kan det være mere praktisk at have isoleret det x. Hvis vi håndterer det her som en brøk, så ganger vi x over på den anden side og deler med 2x på den første side, så får vi at du bliver det samme som, eller dx er det samme som du delt med 2x. Godt. Og så er vi sådan så småt på vej. Jeg skriver lige integralet herover lidt mere eksplicit med nogle værdier, for at sige, at grænserne, det er altså x-grænserne, der er givet på den her måde. Eller så skriver jeg selve integralet op igen. Og så er det ellers tid til, at vi skal anvende vores substitution. Og det er egentlig bare at starte fra en kant af. Først så har vi x, den kan vi ikke umiddelbart gøre noget ved. Og så har vi sinus til x i anden. Men det havde vi valgt at substituere, så vi nu får u. Og så ganger vi med det, der før hed dx, det udtryk, vi nu har til at stå herover, nemlig du delt med 2. Undskyld, det skulle ikke være dx, men 2x. Og så mangler vi at få to grænser på her. Og det skal nu være på formen, at u er lige med en eller anden øvre grænse, og u skal være lige med en eller anden nedre grænse. Prøv at indskrive værdierne her. Godt. Den måde, vi finder grænserne på, det var ved at huske, at u det var x i anden. Så for at finde den øvre grænse, så tager vi x-værdien for den øvre grænse, sætter ind i formlen herover. Altså det var det her tretal, vi skulle have i anden, og så får vi en værdi på 9. Og tilsvarende hernede, der har vi 0 i anden, som bare er en værdi på 0. Så på den måde kan vi få bestemt de øvre og nedre grænser til vores integral. Så kan vi prøve at se, om der er nogle ting her, der går ud med hinanden. Og her har vi nemlig en faktor x, der bliver ganget på, og som vi bagefter deler med. Og de kan så gå ud med hinanden, og så har vi faktisk et noget simplere integral nu, end det vi startede med. Nemlig det her. Hvor den øvre grænse er 9, den nedre grænse er 0, og så har vi en halv, fordi vi deler med 2 herovre, gange med sinus til vores variabel u, integreret med hensyn til du. Og så er vi næsten i mål. Den her halve kan vi flytte uden for integraltegnet, og det vi så mangler, det er at finde en stamfunktion til sinus til u, og det vil være funktionen cosinus. Så lad os lige prøve at få skrevet det op. Sådan her. Og det sidste vi mangler, det er så at indsætte
de to grænser u lige 9 og u lige 0, og så har vi værdien af integralet. Vi har den her halve ude foran, så har vi cosinus til, til 9 minus cosinus til 0. Cosinus til 0 har den egenskab, at den har værdien 1, så vi kan forsimple det her udtryk til at være cosinus til værdien 9 minus 1, og det er så værdien af integralet. Så det vi egentlig har kæmpet med i hele opgaven, det var at bestemme værdien af det her integral fra 0 til 3 af x gange med sinus til x i anden. Det er x, og vi har nu fundet ud af, at værdien, det var den her en halv gange med cosinus til 9 minus 1.